Body SDS uddannelse, det er en rejse for livet. Det er noget, der vil påvirke dig for altid. En grunduddannelse er, at vi tager dig ind som den, du er. Du lærer at arbejde med dig selv. Du lærer at forstå, hvordan andre mennesker er og reagerer. Og samtidig lærer du at udøve et håndværk. Bruge sin krop og sig selv og hjælpe andre mennesker. Gå ned i en del af kroppen og følge op på den et andet sted. Find ud af, hvor henne i foden af knæet har det svært. Du kommer ind og mærke, hvordan de forskellige organer har det. Hvordan åndedrættet har det. Og hvorfor spændinger opstår. Og i hele taget, den der fornemmelse at gå dybt ind i en krop og mærke, hvordan led bevæger sig. Hvordan vi kan påvirke led. Hvordan vi kan centrere dem, hvordan vi kan smidiggøre dem, hvordan vi kan styrke dem. Body SDS grunduddannelse er det bedste, du overhovedet kan gøre, hvis du gerne vil lære manuelt at arbejde med en krop. Det kræver en dybdegående indføling, som er dybden i hele vores 3-årige grunduddannelse.